Dansk hummer. Hvad så? Okay, første bestilling. Hvad skal du have? Du kan godt med at spise af kød, sige. Okay. Kan jeg godt få 1 million Okay, prøv at jeg vil gerne have 1 million durums, hvis jeg kan få det. Hvem kan klare det? Det Okay, det koster 15 millioner kroner. What? Ja. Hey, Mikkel, hvad skal du have? Det koster 15 millioner kroner. Jeg ligger, hvis det får det hjemme. Det er det største dansk hummer special. Men den dansk hummer. Du skal lige lave det special. Jeg er klar! Jeg giver den største dansk humor, der nogensinde eksisterer. Jeg laver det special. Og jeg har det fræs. Ja. Dansk humor. Jeg kan godt få arbejde derinde, så jeg kan Hvad er det, du skal bestille? Hvad er det, du skal bestille? Det er mig. Hvad skal du have? Hvad skal du have? Må jeg gerne bede om en lille lynchecker? Det er en dreng, der skal lave den. Jeg laver det lige. Ja, hvad skal du have? Jeg skal have 5 durums og 3 døner og... Nej, gå væk! Gå væk! Okay, jeg kommer til at hårdt. Jeg er nede i vasken. Det bliver 5. Godt. Bro, ved du, hvad jeg sagde? Wow, buddy. Ja, undskyld, jeg går i maden. Det der, hvor du undskyld. Jeg spiser kebaben her. Jeg har ikke spist noget kebab, hvad mener du? Ja, det her er din mad. Ej, nu er det lige mig først! Hey, gå nu væk med mig! Okay, her er din bestilling. Dansk hummer. Jeg tager sådan, vi stabber dernede. Dansk hummer Er det ikke rigtigt? Jeg passer godt på kebab. Vil du have løn? Hey, hvornår er du lige her? Jeg kan ikke huske, jeg hører dig. Jeg kan mærke, sådan en ordentlig scammer. Der sker ikke noget bedst. Vil I passe på den? Jeg skal lige Jeg kan give dig en mindsteløn. Jeg kan give dig verdens mindsteløn. Er du klar til det? Ja, jeg skal nok passe på kebab. For Antons bil. Wow, hvad er det, der sker? Hvad er det? Jeg skulle lige lave sovsen. Lille sovsen. Hey, kan jeg da ikke lige maden? Nej! Den skal ikke få noget, bro. Jeg skal lige kebab derinde. Jeg er din tvilling. Hey, nej! Gå væk herfra. Ja. Får min mad, eller hvad? Ja, okay, her er den. Klar, jeg skal lige smaske dig ned på bordet. Jeg passer godt på. Den humor. Må Ja, hvad skal jeg have? jeg gerne bede om en lille Vi skal have en hvid milkshake. Hvid milkshake. Hvad kan jeg tage den? Du vil ikke shake noget. Det er okay. Det er en dreng, der skal lave den. Er der dansk humor? Husk, det er en dreng, der skal lave den. Ja, det kan være, jeg ikke er dansk hummer. Nej, Hvad skal dansk jeg humor, kan have? jeg få noget bread? Det er en Jeg er i gang med at lave det. Nej, jeg skal have noget bread. Nå, okay, jeg giver dig endnu mere drik. Okay. Ryst den. Han får noget bread. Det skulle jeg da! Han spiser Man drikker på. Jeg spiser den ikke, jeg snuser den. Jeg har sodavand. Det er en ordentlig sodavand, det der. Vi skal den sidder hun lige her. Du er Hvad skal virkelig du have? aktiv. Jeg skal have sodavand. Jeg bliver Sodavand, ja. Jeg kan slet ikke være, du kender. Ryst den. Okay, hvis der kommer boble ud, lad os ikke sørge for. Stå. Okay, jeg har samlet folk. Nej, ikke igen. Ikke spørg mig, ikke. Nej! Gå ned derfra. Men gå væk. Kom ned, bro. Ja, undskyld, men jeg var sulten. Jeg har stadig ikke fået min mad, okay? Ikke lad mig godt. Okay, jeg vil lave det ordentligt. Så jeg skal lige af. Får man løn? Jeg har ikke allerede fået noget af min mad, så derfor går og spiser. Det er den anden en. Kan jeg bede til durum? Durum? Hallo? Hvor er der tre personer? Durum. Hvad er Julie? Hej! Hvad skal du have? Why are you so... Jeg arbejder. Det her. Det er, hvad jeg laver. Ja, jeg spørger. Du gør noget med en god pitch. Ja. Jeg kan bare ikke, du skal være her helt over rundt, bare for at være dekoration og sådan noget. Hey, Mikkel, har du også alle mine emotes? Ja, jeg har lyst til det. Har du alle mine Ja. emotes? Og hvad skal du have i? Hvad kommer til det? Hvis du slår body, kan du få alle Nej, du får ikke emote.
Hvad skal du have? Hvad skal du have? Okay, så du bare lige af. Jeg prøver. Det var lige mig af. Giv en special sauce. Special sauce. Hvad er special sauce? Hey! Nej, igen! Næste lige på kebab. Okay. Er der en, der kan tage butik? Hey! Jeg finder lige en, der sælger kebab. Ikke lad hunden spise ret. Du kan få kebab. Er der nogen, der sælger kebab her? Er der nogen, der har kebabkød? Nej, Jamen, jeg tager din hud så. Nå, de er oppe her, prøv at være. Øj, hej policeman. Hvad skal du have? Jeg vil gerne have en kyllingkebab. Kyllingkebab. Hvor er det tøjet nu? Nej, jeg tager det kyllingkebab. Ja, det er sikkert ikke. Det er sikkert at spise. Ja, det er sikkert at spise. Det er helt sikkert at spise. Nej, hvor var der to af dem? Nej, kom væk! Kom væk! Vi er væk med jer, kom væk med jer. Skamme! Nej, det er næsten alt kød. Vi er nødt til at få mere. Så er de 4. Er der nogen, der sælger kebabkød her? Og nu kæft for hende. Jeg hørte det, Lunas. De har kebabkød, hvis de siger fra. De går alle jeres kebabkød. Jeg skal have kebabkød. Giv os det lige. Og vi skal have. Jeg er tilbage. Endnu mere. Nej! Hey, det er ny kebab. Jeg tror, han sur det. Hvorfor? Jeg sværger over, hvorfor du duplikerer hver gang. Han er blandt humor. Ja. Har du hellere den der kyllingkebab, der er ikke godt? Nå, jeg glemte kun, vi skal salgsovs i de her. Ej, jeg er på ned i det. Godt, vi har ekstra her. Wow! Han gav med ham. What? Jeg sværger, det er ikke sådan, det var lige før. Jeg har det specielt for mig. Wow, Roblox! Men hvordan får de 5% at komme ind? What the hell? Jeg flytter, jeg skal tage chatten. Den skulle jeg skal fortælle dig en hemmelighed. Jeg skal ud med. Hej. Hvad er der? Det der, de gjorde, jeg blev lidt tændt. Hvor er du henne? Hvad sagde du? Er det mærkeligt, hvis man blev en lille smule tændt? Ah! Skal vi gå og stille kebab på igen? Hvor er du henne? De kommer. Jeg kan bare ikke tage hoppet. Du skal ikke tage hoppet. Jeg kan bare ikke være sådan en djævn, der er englen på min skulder lige nu. Hvem skal jeg stå med? Der er 2 af dem! Der er en stang på min arm nu. Ikke tage hoppet.
Igen, vi skal satse. Jeg kan ikke ende dem sidste gang. Jeg nåede lige at overleve. Jeg vågnede op under jorden. Ikke til hoppet. Ikke til hoppet. Ikke efter. Skal jeg tage hoppet? Den der siger det godt at sige. Nej, ikke til hoppet. Hvis du tager hoppet, så tager jeg hoppet. Jeg tager hoppet først, så. Jeg står lige på skærmen. Jeg ved ikke engang. Nå, nu må du godt blive. Du må faktisk godt blive nu. Jeg må gerne blive nu. Ja. Jeg synes stadig, jeg burde tage hoppet. Måske Sig hej til min e-daddy, guys. Sig hej til min e-daddy. Janne! Lad os komme videre. Efter alle de år. Jeg nåede det, jeg siger bare ved den der. Jeg gjorde det! Jeg har... Er det Jesus? Jeg kan komme ind. Jeg kan chill. Det skulle jeg ikke sikker på.